Hej sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Lars Brandt og velkommen til den her kanal. Inden jeg lige starter den her video, så er lige få ting jeg skal sige. 1. Den her video, den er betalt og sponsoreret af Carls Cakes. Det er en person, som der laver custom ting til dig. De har simpelthen sendt mig nogle snørebånd, 2 par. Ja, I kan gå ind og tjekke deres hjemmeside ud. Der vil være link lige hernede i beskrivelsen. Det vil nemlig betyde dem rigtig meget. Den anden ting er, hvorfor jeg ikke uploader så meget. Det er fordi, at der har været meget gang herinde på mit værelse. De har lavet alt muligt. Der er sådan nogen, der har ordnet mit gulv, fordi at jeg har stengulv. Og når der kommer kaldt på det, så ser det virkelig grimt ud. Eller de var i hvert fald slidt. Så det har de ordnet på gennem hele vores hus, fordi at vi har sten nærmest over det hele. Og så på fredag, der skal der også males over det hele. Så der kommer jeg nok også til ikke at kunne lave så mange videoer, desværre. Den næste ting er, at jeg har afbladet mit hår. Man kan nok ikke se det særlig godt på kameraet. Men jeg har simpelthen afbladet mit hår. Det er afbladet med striber. Og nej, jeg gjorde det ikke selv. Jeg gjorde det heller ikke på grund af YouTube. Jeg gjorde det på grund af, at jeg synes det så fedt ud. Og jeg kunne godt tænke mig selv at prøve at se, hvordan det ser ud til mig. Jeg har prøvet Photoshop masser af gange, men nu har jeg i hvert fald prøvet det. Så skulle jeg også lige sige, at giveawayen på de her 2 Supreme stickers, de er simpelthen fundet. Hvis det er dit navn, jeg siger lige nu, så kan du skrive til mig privat på Instagram eller Snapchat, eller hvad det er, du har skrevet. Og så sender jeg den direkte til dig. Du skal bare skrive din adresse og så videre. Så jeg går lige ind, og så kan jeg følge jer på Instagram. Sender jeg dem til dig, når vi lige har snakket sammen lidt, eller skrevet sammen. Så ja. Så vinderen af min giveaway, det er... I kan se, jeg kører ned heroppe på toppen. Jeg kører bare lidt tilfældigt, okay? Vinderen er... Caroline Sangbæv. Du har simpelthen vundet den her giveaway på 2 Supreme stickers. Tillykke. Jeg skriver lidt til dig over Instagram. Og så kan jeg lige snakke med dig og sige, at du har vundet den her giveaway. Så du skriver bare din adresse til mig privat, og så sender jeg dem med i et brev til din postkasse. Ja, i den her video, der skal jeg sige, at week 14 på Supremes hjemmeside, der droppede de sindssygt meget. De droppede nogle virkelig grimme Timberland sko og noget virkelig grimt tøj. Men så opdagede jeg også, at de droppede noget i stedet for lookbooken. De droppede nemlig en powerbank. Powerbanken, den har 20K MAH, tror jeg det hedder. Og min gamle powerbank, jeg kan lige finde den. Den her powerbank, som er min gamle, jeg købte den der, hvor Pokemon Go sidste år, det var populært. Den kan oplade ens telefon én gang. Den her, den har 2000 mAh, og den anden, den har 20.000, så den kan oplade sådan ens telefon 7 gange. Eller sådan noget, cirka deromkring, siger de i hvert fald inde på deres hjemmeside. Den ser i hvert fald sådan her ud. I kan også lige se, min order, den er her. Så I kan se, at den har været igennem. Jeg var i hvert fald meget heldig, der kom ikke noget card decline denne her gang. Jeg var i hvert fald ret hurtig. Så jeg sådan, den blev udsolgt sådan rimelig hurtigt. Den blev udsolgt på cirka 1 minut. Der er mange, der siger nu, at det tog lang tid. Jamen, der var lidt fejl med hjemmesiden der, hvor jeg prøvede. Den crashede mange gange og sådan noget. Den blev i hvert fald udsolgt ret hurtigt, vil jeg så sige. Fordi at alle de andre ting, de blev også udsolgt sådan deromkring. I kan lige vote, om jeg skal til at starte på Twitch. Det kan jeg nemlig også gøre. Men ja, jeg kommer i hvert fald til at livestreame rimelig tit. Så husk at trykke på klokken, hvis I gerne vil se nogle livestreams. Og så kan det også være, at jeg laver noget sjovt dagen. Og der kan I også donere penge til mig, hvis I vil det. Fordi så kan det være, der kommer flere videoer som den her. Eller jeg kommer til at lave en ny giveaway på noget, der måske er lidt større end bare 2 Supreme klistermærker. Tak fordi I så med på den her video, YouTube. Husk, hvis jeg har nogle kommentarer, så kan I lige smide dem hernede under. Om I synes, det var en god video, hvis I synes, det var en dårlig video. Jeg er ligeglad. Bare lige skriv en kommentar hernede, hvor I kan skrive jeres mening om den her video. Skriv også nogle forslag, hvis I gerne vil det. Og ellers har jeg ikke så meget mere at sige, YouTube. Vi ses en gang i YouTube. Hej hej.